I den her video vil jeg vise jer noget af det, der kommer til at ske under messen i Herning. Den her ferie for alle 23., 24., 25. februar, altså fredag, lørdag, søndag. Der kommer I til at se en masse af de produkter, vi har her i butikken, og selvfølgelig også en masse andre produkter, som bliver vildt spændende. Jeg har jo ikke nogen idé om, hvad min kollega kommer med af spændende nyheder, men jeg kan fortælle jer, hvad vi kommer med. Vi kommer blandt andet med den her Yteo 861, den her enkeltsengsbil med kompressorkøleskab og dieselfyr og alle det her spændende udstyr. Den kommer til en kampagnepris, og det er selvfølgelig en, der kommer til at gælde på messen, og jeg tror også, den kommer til at gælde efter messen, men I kommer i hvert fald til at kunne se den derude. Benimar Yteo'en, den er jo smart, fordi den er nede på 2,14 meter i bredden. Det er sådan tæt på at være en van rent størrelsesmæssigt. Men 7 meter, eller lige under 7 meter, det har jo ikke noget med en van at gøre. Men det har den her, der hedder 840 Yteo, og den kommer også derud, for den er under 6 meter lang. Og der får man altså bare en kompakt bil med ekstremt stor garage samtidig. Og den kommer også til kampagnepris. Og kunne man tænke sig at se noget rigtig luksus, jamen så kommer Benimar også med deres topmodel Amphitryon. Altså den her, hvor der er vandbåren gulvvarme og central varme i den. Og super luksus indvendig. Det, der er fedt ved Benimars topmodel Amphitryon, jamen det er jo, man føler, man sidder i et luksushotelværelse på den her måde. Og kunne man også godt tænke sig at komme til at se Knaus, altså det her nye, der kommer på VW Crafter, så kommer man også til at kunne se det ude på messen. Og kunne man tænke sig at få en helt lille autocamper, sådan en VW California, så kommer de også derud. Og nej, det er ikke nogen, jeg kommer med. Det er VW, der kommer med den derude. Men der er mange, der går og tænker, skal vi have en van, eller skal vi have en California? Og der er det et super sted, hvor man kan gå fra bil til bil og sammenligne den. Og jeg har en, jeg synes, der i hvert fald godt kan gøre sig lidt op mod de her California. Den bil, jeg selvfølgelig tænker på, det er vores turné. Og den, der står her, det er en 6,4, men den, der kommer tættest på Californien, det er den, der hedder 6,0, hvor den er 6 meter lang. Den er selvfølgelig både bredere, længere, højere, så på den måde kan man ikke rigtig sammenligne den. Men det, der er fedt for begge biler, det er jo nogle biler, man kan køre ud i naturen og holde sig langt væk fra byerne, og nogle gange køre ind i byerne og overnatte derinde. Og den her 6,4, der står her, den har jeg lige lavet en video på her for et par uger siden, som jeg også har lagt op, hvor vi har spækket den med en masse lækkert udstyr. Blandt andet det her helt nye Klesana-toilet, som jeg tror kommer til at revolutionere autocamperbranchen inden for toiletter. Og det lyder lidt sjovt, men det kan noget helt specielt. Det kommer I også til at kunne se ude på messen. Og så det her nye LED-lys, som der er blevet lovligt nu, hvor man kan få sat det på sin autocamper efterfølgende. Den kommer også til at stå med det lys. Og der kan man komme over på stand og tage en snak omkring det her og se det nye toilet. Kunne I tænke jer at se nogle af alle de her spændende ting? Jamen, så er det fredag, lørdag, søndag, altså den 23., 24., 25. februar. Og det er fra kl. 9 til kl. 17 om fredagen og lørdagen, og så fra kl. 10 til kl. 17 om søndagen. Jeg håber, I ser jer derude. Der er i hvert fald rigtig mange spændende ting. Tak fordi I kiggede med.